Falketus Michaelsens spændende liv. Jeg tror, vi har lavet en kontrakt med en slags gud eller lignende, før vi blev født. Når vi så bliver født, kan vi intet huske om vores kontrakt. Tidligt i mit liv fandt jeg min opgave med, hvorfor jeg er her, og hvorfor jeg er født her. Vi vælger den vej, vi skal gå, før fødselsøjeblikket. Hvor vil jeg fødes? Mit valg var at blive født af min mor i Narsaq. Min mor, som desværre, og heldigt for mig, blev voldtaget i en meget voldelig voldtægt. Min mor kendte ikke voldtægtsmanden. Derfor er jeg vokset op i et liv uden at kende til min biologiske far, som jeg ikke kendte før jeg blev 20 år. Jeg bliver født i Narsaq, der hvor vikingerne flyttede til for 1000 år siden. Noget andet unikt er, at Sydgrønland, Nord-Norge, Svalbard og Newfoundland er de første landområder, der dukker op over havets overflade på kloden. Så der hvor jeg bliver født, findes nogle af de ældste fjelde og bjerge i verden. Dengang slyngede kloden dobbelt så hurtigt, som den gør nu. Et døgn varede kun 12 timer mod nu 24 timer. Det betød, at centrifugalkraften var større. Det gjorde, at de tunge mineraler kom ud først. Narsaq rummer nu nogle af verdens største forekomster af sjældne jordarter og er en uran med navnet uran-235. Uran-235 er meget unik på kloden. Den kommer fra rummet og er faldet ned her og der. I min fødeby ramte den ned med en stor koncentration mængde af uran-235 og sjældne jordarter. Så der ligger hele verdens forekomster af uran-235 og sjældne jordarter gange 20. Denne store forekomst får senere en stor betydning for mit liv. Jeg får en vigtig rolle i at være miljøaktivist. I min ungdom meldte jeg mig ind i Greenpeace. Mere om det i næste afsnit i historien om mit liv. Følg med i fortsættelsen af min livshistorie i kommende afsnit her på kanalen.